Så der er fuck for fedt. Det er det fedeste, nogen kan se. Så. Bare sådan det. Det var en god tog. Jeg kan ikke stå hele dagen. Kanon! Opa. Jeg tror, det var den der til sidst, jeg lavede. Hvor jeg lige tager på min dag. Det kan det kun være. Der. Behold the dragon's fury! Du søg! Fuuuuh! Og så er det lige det, vi har sky der. Buuuuh! Ah, hvad er det godt? Ja, det er fandme godt. Nej, hvad er det sindssygt. Oj! Jamen, jeg kan slet ikke. Jeg kan slet ikke. Man skal ikke stå inde ved ind og lege på Amal i dag, sagde han. 5, 4, 3, 2, 1. This is no place for horses! Prøv at se den her. Oh! 63. Okay, det er faktisk sindssygt. Du er et hop. Nej. Jeg burde give 10 XP eller andet. We must defend the point. Keep shooting!